Så er jeg her igen, og den her gang, som I kan se, der er jeg alene. Jeg har i løbet af sommerferien haft besøg af rigtig mange mennesker, som har fortalt omkring deres sygdomshistorie. De har fortalt, hvordan de har taget medicinsk cannabis. Nogle har fået det per recept, andre har taget medicinsk cannabis med THC, og andre igen har bare taget cannabisolie med CBD. Mit formål var sådan set at vise, at de mennesker, der bruger medicinsk cannabis i Danmark, det er ganske almindelige mennesker, som du og jeg. Og det har afstedkommet endnu flere henvendelser, end jeg nogensinde havde regnet med. Jeg tror, jeg har fået over 1000 henvendelser fra danskere, der har spurgt om det ene eller det andet omkring medicinsk cannabis. Jeg har prøvet at svare så godt, jeg overhovedet kunne. Jeg har også fået nogen til at hjælpe mig med at svare, og jeg håber, at dem af jer, der har stillet spørgsmål, at I har fået svar på de spørgsmål. Jeg håber også, at mange af jer, der har kigget med, I er blevet lidt klogere på, hvem det er, der bruger medicinsk cannabis i Danmark, og hvilke nogle sygdomme de har. Og det, jeg er blevet mest overrasket over, det er, at der er så mange forskellige danskere, der bruger det, men også, at det har en så positiv effekt. Jeg ved ikke, om I kan huske hende, der hed Bente. Jeg har et billede af hende her. Jeg har også vist det tidligere. Ikke se, hun er lige der. Jeg husker, at i den video, hun var med, der hun havde haft mundhulekræft og var betændt i hele munden. Og det gjorde simpelthen så stort indtryk på mig, at for at få hjælp, så var hun simpelthen nødsaget til at få CBD-olie. Men når hun så også fik det, jamen så hjalp det også. Det, der bare er rigtig ærgerligt, det er, at sådan en som Bente og rigtig mange andre, de bliver kriminaliseret, fordi at der er 0,2% THC, altså det, man bliver skæv af, i CBD-olien. Når jeg siger, det, man bliver skæv af, så bliver man ikke skæv af 0,2%, men THC'en i sig selv kan man godt blive skæv af. Og det, der er problematisk, det er, at Bente og rigtig mange andre danskere, de bliver hetset i den grad og bliver behandlet som kriminelle. Og det er jeg, for at sige det rent ud, rigtig, rigtig træt af. Så selvom jeg har haft rigtig mange på besøg over sommeren, så har jeg sådan set tænkt mig at fortsætte kampen. Og jeg håber, du har lyst til at bakke op. Det kan være, at du vil dele den her video eller andre ting, som jeg lægger op omkring medicinsk cannabis. Eller hvis du bor i Københavnsområdet og måske har lidt styr på noget presse eller noget social medier og har lyst til at hjælpe mig på den måde, så må du meget, meget gerne kontakte mig på min mail, som hedder manu@manu.dk. Men tusind tak for den her gang.